Hvis jeg siger ældresagen, hvad tænker du så? Det ved jeg faktisk ikke. Noget for ældre mennesker? Pleje og velfærd. Så tænker jeg, at det er måske forbudt for børn. Hvis jeg siger ældresagen, hvad tænker du så? Så siger jeg mange gode fordele af det. God tilbud. Medlemstilbud. Gamle mennesker. Tænker det en forening, der kæmper for de ældres rettigheder? Jeg tænker, der måske nogle penge, som der mangles nogle steder måske. Jeg er ikke helt sikker. Hvis jeg siger ældresagen, hvad tænker du så? Så tænker jeg, det var ikke så længe før, det er interessant.